Den her, de flyver fra, ligger dernede, du kunne se der. Så kan de flyve ned der, og så ind over skyde ind over sorte, ellers skyder de mag for russisk område. De kan jo langrækte missiler. Så går den Saratov. Lad os luk det ned. Nej, de kan skyde flyve ned til, og de der missiler kan flyve op 1000 km. Så. Så det er en af de luftbaser, russerne bruger til deres strategiske bombefly, langrækkende bombefly. Tupolev 160, som jeg ikke har læst om endnu. De bruger de der, det er dem, vi laver op, Tupolev TU-95. De hører til dernede på den der luftbase, der hedder engelsk. Lad os lukke den ned også. Det er TU-60 bombefly. På 1987. De har 28 af dem, 28 vi bruger. Så dem har de altså også nogle langrækkende, som også er på en base eller et sted der. De kan også bære en mulig missil og sådan noget. Så vi har altså også, men det koster mange milliarder dollars at udvikle sig fra Rusland. De bruger faktisk nogle gamle nogle, de bruger fra Sovjetunionen. Så jeg tror ikke, at de har lavet sådan nogle moderne, langrækkende bombefly. Så de er også sådan, når det er Putin, der sidder der, i 2005, så er han nok glad på de der. Han er jo fra den tid, han er jo fra Sovjetunionen. Han var med i KGB der. Jeg har ikke læst om ham endnu. Men han var jo en del af det der hemmelige sovjetisk KGB-politi. Så hedder det vist FSB, så KGB, det hedder så FSB nu, russisk efterretningstjeneste. Det er vist mange af de der mænd omkring den folk, mange lederne af hans regering, det er hans folk, der kommer fra den der efterretningstjeneste. Så hvor langt den kan, det er også nogle, de ligger og flyver rundt mod Europa. Så den er 4 piloter. Flyve 2200, altså flyve hurtigt. Mark 2, 2200 cruiser. Den kan flyve 12.000 km. Så de kan altså flyve endnu længere. De der TU-95 skal flyve 3.000 km længere. Så de kan bruge dem til at ligge og signere NATO med. Ved at ligge og lege med NATO. Det er så den er det TU-22M, som jeg heller ikke får læst. Dem har de næsten 500 af. De er 500, dem bliver også noget, der er 22M, så det er også nogle russerne bruger til missiler og atombomber. Så der er noget missil der. Så jeg skal også læse om det her, men jeg kunne læse en af gangen, men også en gammeldags, det er sådan noget gammeldags cockpit, som de har fra. Det er sådan nogle analoge cockpits. Amerikanerne har noget meget mere moderne jo. Men altså amerikanerne har også brugt flere tusind milliarder på deres forsvar og udviklet bombefly. Og amerikanerne har sådan nogle topmoderne, langrækkende bombefly. Sådan nogle stealth, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Så hvad kan vi så sige, hvad kan den? 4 piloter. Den flyver også 2.000 km i timen, så den rækker ikke særlig langt, den rækker kun 6.500 uden noget på. Og så kun 2.500 med missiler, så den rækker altså ikke særlig langt. Og max 7.000, så det er ikke sådan en, at de kan flyve så langt med.
og chikanere NATO. Så. Og hvad det der? Det var det der, at sende den der ø ud i Stillehavet og ud i Atlanterhavet. Og det er så, at de der missil, som sidder over KH-55, som kan også nuclear warheads. Der kan, altså, der kan være atombombe springhoved på. De bliver brugt af Kina, Iran og Rusland. De bliver også brugt ned i Syrien, og de bliver smidt den dernede også. Kan man læse, hvor langt de rækker? 2.500. De har nogle, der rækker 3.000 km, der hedder KH-55M. Og 600 km. Og 300-600 km. Derfor de skal, hvis de har sådan nogle, der rækker 600, så skal de jo så et par 100-300 km tæt på Ukraine. Så det er derfor, Ukraine gerne vil have nogle missiler, der rækker noget længere, så de kan ramme de der bombefly. Og så skal de til at skyde dem ned mange 500 km ind i Rusland. Det er noget helt andet noget for 2. verdenskrig. Og det er så det der motor der, som de bruger dem til at signere NATO. Så der er mulige versioner, så de har, som moderniseret, de har så 35 af dem. Og Rusland nu, i sådan nogle versioner der. Det var der irriterende, jeg kunne finde. Fandt 4 af dem jo, men det var så totalt random op i nordlige Rusland. Så vi kan gøre det igen. Deroppe Murmansk, heroppe, hvad fandt vi der? Jo, vi fandt noget luftbase. Nå, vi fandt den før, hvordan jeg gjorde det, kan jeg ikke huske. Jeg er også ved at være, jeg er ved at være træt. Det lå deroppe. Kirkenes. Jeg kan ikke finde dem igen, men det er jo på video. Der er jo på video, hvor der er henne. Men jeg kan altså ikke finde dem igen. Så der ligger noget der, men den, det var ikke den der, har jeg ikke set. Det er sådan en nedlagt. Det er sådan en gammel, og du ser noget helt færdig. Den er sådan nedlagt en. Det er sådan en reserve og landingsbane. Men jeg kan ikke finde dem igen. Der var noget der. Vi fandt en, den kiggede vi på. Det var sådan en gammel en, men jeg tror jeg ikke vi kiggede på. Det er sådan en gammel, du se hvordan det ser ud. De der, der er hele groet træer og sådan noget på taxiway. Og så det er så ikke en, de bruger den her. Jeg har en, det er nedlagt luftbase, men du kan scroll ud, så du kan se, så kan du se. Finde noget andet, der ligner. Så kan du se tæt, det er Norge, ja, det er tæt på Norge, lige op ad Norges grænse. Så, jeg ved ikke, om vi kan finde dem igen. Det var her et eller andet sted. Fandt dem, men lad os droppe det. Drop det og luk. Og så luk. Jeg skal lige gemme en kopi. Så. Men det er dem, de bruger nu til at bombe Ukraine. Og jeg læste nemlig i går sent på Twitter, at der var lettet sådan nogle Tupolev. Og de advarede civilbefolkningen i Kiev, Rusland, Ukraine, det ligger så der.
Sakkertorp ligger et eller andet sted deroppe. Sakkertorp, så flyver de for eksempel ned af her, ned mod Sortehavet, og så skyder de dem ind mod Ukraine. Men nu er det jo så Kiev, hvis det måles, så flyver de dem tættere på. 500 lidt inden væk. Ja, de står altså også her med missiler, der rækker 200-300 km, så de skal så holde sig 300 km grænsen til Ukraine. Jamen, så flyver de 300-400 km på grænsen til under 500, og så flyver de med mod Kiev til de der stakkels mennesker der. Står der. Der står efter 44 dages pause regnede missilerne igen over Kiev. Rusland tester trætte, slider konstant. Ifølge det ukrainske luftvåben blev 31 russiske missiler i nat skudt ned. Det er de der Tupolev Su-95 bombefly, som landede eller som lettede for sin base. De har nok sådan nogle spionsatellitter, amerikanerne, som advarer ukrainerne nu, der lettede nogle bombefly. Der står, efter en måneds pause for angreb, regnede russiske missiler igen over den ukrainske hovedstad Kiev nat og tidlig morgen omfattende angreb. Næsten 3 timer lød luftalarmen og flere billeder. Selvom missilerne blev skudt ned af ukrainske luftforsvar, 13 personer kom til skade. 31 missiler. Efter en pause på 44 dage affyrer fjenden, altså Rusland, både krydser og krydsermissiler. De der KH, et eller andet, 14 KH-14, tror jeg. Og ballistiske missiler. Ballistiske, det er sådan nogle, der bliver skudt af fra jorden, tror jeg, som går i sådan en ballistisk bane. Ligesom interkontinentale ballistiske missiler, det står, der bliver skudt af fra jorden, ikke? 31 missiler. Og så er der billeder af, hvordan de bliver sprunget ned. Angrebet varede flere timer, kom i flere bølger. Rusland tester trætter, slider konstant luftforsvaret i Kiev, som er det mest finmasket. Ukraine spørger sig selv, om der er nok missiler og luftforsvar til at blive ved med at besvare. Så det er det, russerne prøver at slide deres luft. Det koster Ukraine en masse penge at skyde de der missiler ned, jo. Så man kan godt forestille sig, hvad der sker, når Ukraine løber tør for de der luftforsvarsmissiler. Jamen, så kommer de altså ind. Så bliver det jo altså ikke skudt ned. Så kommer der 30-40 missiler og bomber deres byer, så når de løber tør på deres missilforsvarssystem, så det må de jo ikke, jo. Så Rusland presser jo også på den måde, at de presser deres anti-luftforsvarsmissilsystem på den måde. Så nu vil jeg stoppe videoen. Jeg vil lige downloade en pi. Så tror jeg, vi læser om den der motorbane. Det er så ikke en, jeg laver dansk video om. Så lige gennem en kopi, gennem en computer crasher. Og så skal jeg lige skrive Brunos. Nej, jeg skal ikke være så hurtig, fordi jeg skal bruge titlen og sådan noget. Jeg skal ikke være så hurtig, jeg skal bruge, navnet på flyet. Så jeg kan altså lige stave til det der, så er jeg færdig nu. Super, så kan jeg se på min egen video, om jeg kan finde det der luftbase igen. Su-95. Sådan der. Så vil jeg lukke. Så det er så dem.
der her i nat skød med silerne. Og nu er jeg løbet tør for strøm på kameraet, men det lader op i løbet af en time, så det går hurtigt.